Maria fra min klasse i går, hun får altså en iPhone til jul. Det vil jeg altså virkelig også gerne have. Må jeg få det? Ah, det synes jeg. Mor, hvis hun får en iPhone, så skal jeg også have en tablet. Alle mine venner i skolen, de har sådan en, og de arbejder med den i skolen. Og bruger den til alt muligt, og jeg skal bare sidde med min gamle computer. Det gider jeg ikke. Jamen mor, hvis han får en tablet, så vil jeg altså virkelig gerne have en MacBook. Og min tablet, den er bare så meget 2013. Og nu er jeg ved det, så vil jeg altså også gerne have et fjernsyn. Nu må det simpelthen stoppe det her. Du får ikke nogen iPhone, du kan simpelthen godt glemme det. Jeg ville ønske, at I ikke vidste, hvad julen var. Hvad laver du med min tablet? Ja, bare lige ved at tjekke Facebook. Alle skriver et eller andet med at der er noget jul. Ud, hvorfor nu? Det er et eller andet med røde huer og grantræer og gaver. Ah, okay.